studie 10 i Holstebro. Jeg hedder Kenny Nygaard. Vi skal snakke en smule om reflux. Det er rigtig, rigtig vigtigt at forstå, at det selvfølgelig er helt normalt, at babyer de gylper. De må gylpe rigtig, rigtig meget i løbet af dagen, uden det reelt set er et problem. Det vi skal kigge på her, det er, når babyen den gylper rigtig meget, og det er medfører tydeligt ubehag ved babyen. Eller for eksempel, at gylpen den kommer meget eksplosivt. Men det ender ofte med, at ubehag følger med i begge tilfælde. Der er nogle ting, man kan gøre derhjemme som forældre selvfølgelig, men vi har prøvet at gå lidt mere i dybden med det først. Hvis man får undersøgt sin baby kommer til lægen, jamen, så går det jo ofte op i selve vægtkurven. Jamen, hvis babyen tager ordentligt på, jamen, så er det jo rigtig, rigtig fint. Men det er rigtig, rigtig vigtigt også at have fokus på selve trivselen ved babyen. For eksempel, hvis babyen græder rigtig, rigtig meget og sover hele natten, jamen, så kunne man jo tænke, at det er rigtig, rigtig fint, at babyen sover. Men det er mere et tegn på selve udmattelsen ved babyen, og så græder den hele dagen efter igen, og så kører vi i sådan en cirkel. Det gør selvfølgelig også, at forældrene bliver rigtig, rigtig presset, og babyen kan mærke stresset fra forældrene, og så kører det bare derudad. Som sagt, så er der nogle ting, vi selv kan gøre derhjemme. Det kan være sådan noget med at prøve at nedsætte presset ind i maven, altså holde baby oprejst i op til 30 minutter efter måltider. Og det er vigtigt simpelthen også at have fokus på at ligge på maven, når det så bliver mulighed for det, for det er med til at modne vores strukturer ind i kroppen, så man bedre kan lukke af fra mavesæk til det spiserør og den vej ned til gylp. Men det er rigtig, rigtig vigtigt at prøve at have fokus på den stress her, fordi hele systemet reagerer på stress. Vores organer inde i kroppen styrer sig det autonome nervesystem og er stresspåvirkelige. Det som vi osteopater kan, det er at gå ind og påvirke de her strukturer og nedsætte stressen med baby lokalt. Fjerne de her forhindringer, der er til hvorfor at kroppen reagerer som den gør. Og den måde prøve at afhjælpe situationen og bryde denne her cirkel, som er med til at påvirke både baby, men også forældre i hjemmet. Ring ind, kom forbi, og så prøver vi at hjælpe jer så godt vi kan og give jer nogle gode råd.